Sidder I nok der og glor? Og spiller sådan lidt nysgerrig i betrækket? Tænker, hvor kommer drivkraften fra til at leve sådan et ekstremt liv egentlig fra? Men det er overhovedet ikke det, I skulle spørge om. I skal jo meget hellere spørge jer selv, hvor fanden kommer drivkraften til at leve sådan nogle kedsommelige, småborgerlige liv egentlig fra? Jeg mener egentlig, at man skal selvfølgelig forsøge at gøre sig selv lidt bange hver dag. Ikke? Altså man skal forsøge at komme i nogle situationer, hvor man er lidt angst. Lige der, hvor man tænker, ej, gider jeg være blevet hjemme. Så må vi få en krammer til. Det er nogle Redwood-spirer, som er nogle 1 år gamle udgaver af dem, vi så før. De store. Og de skal stå indenfor i 3 år. Og så senere skal de selvfølgelig plantes ud og lave en lille skov. En lille Redwood-skov. Og hvis de så har tænkt sig at stå og vokse der i 2-3.000 år, så mener jeg nok, at det vil alt bliver det tydeligste spor, jeg nogensinde kommer til at sætte mig her på jorden. Og det synes jeg egentlig også er ganske tilfredsstillende at forestille sig, at noget man planter og bestemmer, hvor skal være, bare går videre og er i verden, i live i, ja, måske 3.000 år.